Vi glæder os helt enormt meget til at spille sådan en kamp her. Det er noget, vi har set frem til. Ligesom alle andre, så blev vi også lukket ned, og så det eneste, vi fik lov til at genoptage, det var den her pokalturnering. Så det har ligesom været vores målsætning, lige siden vi startede op igen. Så vi glæder os helt enormt meget. Og da drengene fik at vide, at det var Randers, vi skulle møde, så er det jo klart, så blev de lidt ekstra tændte og lidt ekstra klar. Det er en fed kamp, og vi skal spille på Randers Stadion. Det er lige sådan, det skal være for sådan en finale her. Lad os lige skrue op til sidst. Kom nu, gutter! Bittert. Jeg synes, det er en rodet fodboldkamp. Jeg synes ikke rigtigt, den bliver på vores præmisser på noget tidspunkt. Har egentlig en okay periode i anden halvleg, men så smider vi det desværre på et hjørnespark til sidst. Ja, der var lidt ting til forskel i dag, hvor drengene ikke helt var helt der, hvor vi skulle være. Det er jo selvfølgelig fælles om, og det er mega ærgerligt. Så det er selvfølgelig en stor skuffelse. Lige meget hvad vi laver her i talentudviklingen, så skal vi se det som læring, og så skal vi blive klogere af det. Så jeg håber på, trods alt, at drengene de er lidt mere rustet til næste gang, de spiller. En kamp i sådan en kulisse her, hvor der var knald på, og hvor det bare virkelig var et spørgsmål om at være der. Det tror jeg på, at de kan bruge rigtig, rigtig meget, hvis de forhåbentlig skal spille mange store kampe fremadrettet.